Godmorgen Danmark, tilbage til Tivoli, hvor vi har fået selskab af dem her, Morten. Ja, hvor man vel også godt kan sige, når klokken er passeret 11, at vi godt må sige god formiddag. Det må vi sådan sige, ja. Ja, fordi i år er der jo 30 års jubilæum for Teenage Mutant Ninja Turtles. Jeg sidder her med Leonardo. Jeg sidder lidt efter Donatello, men det er vist ikke ham her, tror jeg så. Men lige om lidt, så får vi besøg af to, som er vel helt sikkert kan spotte, hvem der er hvem. For de er hardcore fans. Og de er jo altså, fordi der jo netop har været premiere på en kæmpe film om turtlerne 30 år efter, at de blev opfundet af nogle storgrinende tegneserietegnere i USA, faktisk. Så er du til Turtles, så se med lige om lidt. God formiddag. Værsgo. Teenage Mutant Ninja Turtles har i 30 år været fast inventar på drengeværelser verden over. Nu er de igen højaktuelle med en biograffilm, og vi tegner et portræt af de pizzaelskende padder, som altså klarer ærterne med karate og kække bemærkninger, og som end også går på fri fod. Jeg ved ikke, om padder de har fødder, men herinde i Tivoli. Godmorgen og velkommen til jer tre. I grøn kampdragt, Benjamin Preisler Herbst, det er dig, som kravler ud af kloakken før. Jeg vil gerne også afsløre, at du er altså, det kunne jeg ikke komme bag på serien, Ninja Turtle fan, Die Hard style. Og det er du som end også i midten. Emil Nørlund, du er velkommen. Eller du er velkommen. Du er også voksen. Du er også voksen. Og ikke desto mindre så vild turtle-fan, at du med mellemrum diskuterer, hvilken en af turtlerne du egentlig er. Det finder vi ud af lige om lidt. Anne Lind, Godmorgen Danmarks faste filmanmelder, som også har anmeldt Turtle-filmen. De her grønne padder, de har jo altså 30 års jubilæum nu, men det hele det begyndte faktisk mere eller mindre som en joke. Hvordan det? Ja, men det gjorde det ved, at de to skabere, Kevin Eastman og Peter Laird, de sad en aften og sad egentlig og jokede lidt rundt og sad og lavede nogle tegninger for sjov, og de har selv sagt efterfølgende, det kunne lige så godt have været kaniner, de sad og tegnede den aften. Det blev altså til skildpadder. Laver dem her som en parodi lidt på tidens superheltefilm, der kørte Daredevil og New Mutants og Ronin på det tidspunkt af Frank Miller. Og laver så de her og får skrabet 3.000 kroner sammen for at udgive de første album, eller det ene album, som de egentlig havde tænkt sig at udgive i nogle få eksemplarer. Og det går altså virkelig, de begynder at sælge, og så begynder efterspørgselen langsomt at stige. Og da 2 år efter, i 86, at legetøjsproducenten Playmates Toys, de leder efter en tegneserie, de gerne vil hægte sig op på at lave noget legetøjs merchandise til, så kontakter de her to herrer, og da de så begynder at lave merchandise, som vi ser her, så eksploderer det virkelig for alvor. Og herhjemme, der eksploderer det jo altså virkelig for alvor, da TV2 begynder at vise den her tegneserie, som ruller over skærmen i 90'erne, og det så sådan her ud. Ja, jeg kan godt afsløre, at der er ikke nogen, der kan sidde stille her til den der lyd. Benjamin, du sad så med dengang. Du er 26 år i dag. Kan du stadig få kriller i maven af den her sang? Ja, totalt. Man kan jo ikke andet end at hoppe i sengen, når man ser det. Det er virkelig fedt. Men hvorfor? Jeg ved ikke. Det er jo sådan en blanding af ligesom da man var lille og alt det der nostalgiske, man har med det. Og så samtidig så er det bare sådan en episk trailer og forfærdelig guitarspil og alt det der fede, vi kender fra barndommen. Der er jo altså 4 turtler, som der nu engang skal være i et boyband, uanset om det er skildpadder eller ej. Emil, du sagde før, at du er 33 år, det forhindrer dig ikke i med jævne mellemrum at diskutere, hvilken en af de her skildpadder du er. Hvilken turtle er du så? Hvem tror du selv? Jeg har ikke så godt styr på dem. Jeg vil sige noget brainy, og så alligevel lidt sjov, så Mikey og noget Donatello, måske et mix. Der rammer du 100% forkert. Nå, Så er du Leonardo. Leonardo. Du er Leonardo. Han er lederen, matcher To svær på ryggen. okay. Er det de der lederegenskaber hos Leonardo, du ligesom kan... Jeg tror i hvert fald gerne, jeg vil være lederen altid. Spørgsmålet er, om jeg så var Leonardo, eller om jeg ville være ham. Men jeg ville i hvert fald rigtig gerne være Leonardo, fordi han var ligesom... Det var ham, der tog de rigtige beslutninger. Og det var det, jeg gerne ville i hvert fald. Er det her noget, du diskuterer med dine venner eller med dig selv? Altså... Jeg tror nogle gange, jeg kan havne i nogle situationer, når jeg er på sådan en skillevej i livet og skal tage en stor beslutning. Så kan man nogle gange ligesom gå ind i sådan sin zen-mode, sin Mr. Splinter-mode og tænke, hvad ville Leonardo have gjort i den her situation? Ja, og så vælger han altid rigtigt. Tit kommer han også op til fester, hvis man lige mangler noget at snakke om, og man lige er i aldersgruppen 25 plus, så kan man lige sige, hey, hvad for en turtle er du? Og så kører snakken. Anne, om lidt skal jeg lige finde ud af, om du nogensinde stiller dig selv det spørgsmål. Turtlerne, de eksploderer jo altså som bekendt i begyndelsen af 90'erne. Lad os lige summere op. Først så kommer der selvfølgelig en film med dem.
Så kommer der, selvfølgelig får man lyst til at tilføje, også et spil med Turtles, som man altså kan spille på spillemaskiner og i spillehaller, som man jo altså gjorde det dengang. Og så kommer der også, ja, hold nu godt fast, Turtles The Musical. Der tror jeg ikke, vi er gået glip af noget, tillader mig bare at sige helt benhårdt. Og så blev der jo altså også solgt en hel masse legetøj, både dengang som nu. Og I to fans, I ejer jo masser af det her. Du sælger faktisk også noget af det i din butik, Benjamin. Det vender vi tilbage til. Emil, noget af det, du har taget med, det er noget, du selv har frembragt, nemlig dine egne tegninger af Turtles, som du lavede dengang. Fortæl mig engang, altså, hvor meget tid brugte du på Turtles, da du var lille? Jeg tror, jeg brugte af al min fritid/legetid, tror jeg brugte i de lange perioder 80-100%. Altså det var sådan hjem fra skole, se filmen hver dag. Jeg så den hver dag, Turtle 1, The Secret of the Ooze. Og så når den var set, så skulle jeg så lege, og så kom mine stedbror, og så legede vi sammen, og så om aftenen, så begyndte jeg så at tegne. Og jeg tror, jeg lavede nærmest flere tusind Turtle-tegninger. Det er altså ikke de bedste her. Den er god, det er der, de danser. Retfærdigvis skal vi lige have. Det er der, de danser. Det er der, de danser. Det er ninja rap. Go Turtle. Go ninja, go ninja, go. Benjamin, du har jo haft over 100 Turtles-figurer derhjemme. Jeg har altså jo også lært, at det hedder figurer, når det er drenge, der leger med dem, og dukker, når det er piger. Det her, Ninja Turtles, det er figurer. Hvor er de henne i dag, alle dine dukker? Undskyld, figurer! For pokker. Jeg går ikke så meget så højt op i, om man kalder det dukker eller figurer. Men du går op i, hvor mange du havde dengang? Ja, det er rigtigt. Tilbage, da man blev lidt ældre og sådan noget, så skulle man jo ud i byen og feste og sådan noget. Så jeg endte på et loppemarked, hvor jeg solgte alt, hvad jeg havde. Jeg har haft Teknodromen, jeg har haft The Sewer, jeg har haft, som sagt, over 100 figurer, og de røg alle sammen for en 300-400 kroner på et loppemarked. Så spørger jeg dig bare lige, hvordan har du det med det i dag? Men ja, man er jo grædefærdig. Og jeg siger, den første tegning, som de der to skabere, de lavede, ikke, den er jo lige blevet solgt på en auktion for $71.000. Ja. Så Det er forfærdeligt. Anne-Lind, hvor meget er hele den her Turtles merchandise-industri egentlig værd? Ja, men den er jo kæmpestor. Det har jo nærmest været, altså det er også større end den tegneserie, der kørte i 10 år, og de fem spillefilm, vi nu har. Og den ligger på, altså hvis man tager top 10-listen af de film, der har avanceret mest merchandise, så ligger den på 6. pladsen med $450 millioner indtjening. Der er selvfølgelig et stykke vej op til nummer 1, som er Star Wars, som har indtjent 12 milliarder. Det er klart. Ja. Men Emil, du sidder her og nikker. Altså, nu hører vi altså med de her millionbeløb. Hende der ligger lige der, det er jo altså April O'Neil i uåbnet tilstand. Hun tilhører dig. Yes. Hun er et samlerobjekt. Hvor meget er hun blevet værd? Altså, jeg har set hende på eBay til 1.600 kroner. Det er lidt afhængig af, hvor god stand plastikket er, og hvor guldnet det er. Jeg tror, den her ligger lidt længere nede, desværre, fordi der er også kommet et lille lufthul ind. Så den er sådan nok kun 95% uåbnet, desværre. Men den er penge værd. Kunne du finde på at gøre det, Benjamin har gjort, og så få den solgt på et loppemarked i dag, hvor du mangler penge til et eller andet? Nej, på ingen måde. Der bliver gnidet selv. Altså, jeg har givet rigtig meget videre. Jeg har også et blødende hjerte, men noget holdt jeg fast i, og det var blandt andet hende, og den giver jeg aldrig slip på. Så kan man så sige, Benjamin, du har taget hævn sidenhen, fordi i dag der ejer du faktisk en hel legetøjsbutik, som er specialiseret i superhelte, og du giver faktisk din interesse netop i Turtles skylden for det her. Hvad betyder det for dig i dag på dit arbejde? Altså, det gør jo, at hver eneste gang, der kommer nogen ind og spørger, hvad skal jeg give til min 4-årige nevø, så svarer jeg Turtles. Og vi har kæmpe udvalg af Turtles, og vi importerer fra USA og fra Belgien og ting og sager. Man kan jo ikke give slip på det. Anne-Lind, filmen har lige netop haft premiere. Du har netop anmeldt den. Du var ikke uenig med mange af dine kolleger, som simpelthen sablede den ned. Du gav den kun 2 stjerner her i Godmorgen Danmark i torsdags. Hvorfor er den her film så dårlig? Jamen, fordi man simpelthen ikke har arbejdet nok med historien. Som jeg sagde dengang, at der har været flere manuskriptforfattere indenover, og det er altid et dårligt tegn, fordi det betyder, at en film er blevet shufflet rigtig meget rundt i systemet og blevet omskrevet, og det bærer den også rigtig meget præg af. Jeg synes, når man går ind og rebooter sådan et univers her, et så velkendt og elsket univers, så skal man have en idé med det, så skal man have en vision med, hvorfor man gør det. Og så skal man ikke bare genfortælle historien endnu en gang med, hvordan turtlerne blev til ninjaerne, som de er. Du er benhård. Emil, du så filmen i går. Er du enig med vores filmanmelder? Totalt enig. Det er, for voksne er det noget LORT, men for børn
og barnlige sjæl og teenager, der sidder den stadig i skabet. Jeg havde en 14-årig gut med ind og se den. Han gav den 5 ud af 6 stjerner, jeg synes, den var for vild. Hvad vil du selv give den? Jeg er lidt i tvivl om, hvor voksen og hvor barn du egentlig er. Jamen, jeg synes den fejler lidt i forhold til de originale film, så jeg vil give den 1,5 til 2 på en 6. Det er den første motion capture, vi ser som skildpadder. Og det er egentlig ret spændende, for de ser jo lidt, hvad I synes om det, for jeg synes, designet er lidt problematisk, men det ved jeg ikke, hvordan I har det med. Nu skal jeg så lige spørge, Benjamin, fordi du har faktisk ikke set den endnu. Kan det her skræmme dig fra overhovedet, gå ind og se den? Overhovedet ikke. Altså, jeg har jo haft det hele tiden sådan, at jeg synes, at de nye dragter, det nye CGI-effekt, det er super fedt. Der er rigtig mange, der har brokket sig over det, men tilbage, da jeg var Turtles-fan, der så de alle sammen præcis ens ud. Jeg elsker, at de har givet dem noget mere karakter, noget mere karisma og ting. Men jeg tror ikke, det er en god film. Og du får lige lov til at svare. Var det et hit, at det var en spillefilm? Om det var et hit, at det var en spillefilm? I forhold til... Til tegninger? Bum. Motion capture, ikke? Ja, CGI. Jeg er sådan animeret. Det var rigtig godt lavet, synes jeg. Altså, jeg er enig i, at der er noget forskel på dem og sådan noget. Men jeg savner den der sødme, dukkerne havde. Der var sådan et Muppet Show over det. De var så glade og så rare. Og så... Jeg kunne bedre lide de gamle. Jeg synes, de var rigtig nuser. Og samtidig med, at de var cool. Nu er de bare lidt hardcore. Nu er de lidt hardcore. I skal have tusind tak, fordi I kom og nørdede, kan jeg godt sige, Turtlerne helt igennem her i Godmorgen Danmark. Kavabong, ja. Så har det altså været en morgen, hvor jeg vil huske dig for Ninja Turtles. Det var altså fantastisk. Et stykke turtle, der kommer kravlende op af kloak midt i Tivoli. Selvfølgelig. Jeg vil lige fortælle seerne, at han jo selvfølgelig skiftede tøj, da han gik hjem. Og der, hvor vi andre måske havde taget jeans og t-shirt på, så gik han hjem i en Batman-heldragt. Så elsker man simpelthen superhelte. Skal vi ikke bare sige tak for nu og god formiddag, Danmark? Nyd søndag.